Hej og velkommen til vores YouTube-kanal. Mit navn er Niklas, og jeg er stifter af Mentor Danmark. Og det her er det stedet, hvor du kan finde en masse inspiration, gode råd, tips og tricks i alle de videoer, du kan finde herunder. Det er lige meget om du går i folkeskole, i gymnasie, eller sågar forældre til et barn i folkeskolen eller gymnasiet. Så er der masser af inspiration at hente her. Så skynd dig, hvis du vil have al den her værdifulde viden, skynd dig at subscribe eller gem en playliste og se at komme i gang.